Hej, det er Frederik. Her er mit fyrværkeri 2016-2017, og lad os starte fra en ende af. Her har vi 2 Grand Cru XO sortimenter. Og vi starter her med et 5-skuds bomberør. Og den har en nemvægt på 32,5 gram. Så har vi dem, der så 4 af. Så har vi de her små raketter her. De har jo så en nemvægt på 21,8 gram. Og dem er der 2, 4, 6, 8, 10 af. Så har vi de store her, eller større. Ikke fordi de er kæmpe store, men de skal være fine nok. Den har så nemvægt på 28,8 gram. Så har vi et Grand Cru Fireworks Brunello 7-skuds batteri. Og den har en nemvægt på 95,5 gram. Som er meget fint i størrelsen. Så har vi her et andet 9-skuds batteri, som også er meget fint. Den har så en nemvægt på 71 gram. Så har vi så helt 3 container, som der går helt op i 3 meters højde. Og den har så en nemvægt på 84,7 gram. Det skal også meget fint. Så har vi 2 små batterier her, som heller overhovedet ikke er store, men de har stadigvæk hele 16 skud i hver. Og har så i alt en nemvægt på 60,95 gram. Så det er meget fint. Så har vi så nogle 4 pakker Kraken Balls. De er altid meget sjove her. Der er der så 36 gram i hver. Yes. Så har vi sådan noget her dybel raketsortiment med 4 små raketter her, som har en nemvægt på 20 gram stykket. Og så har vi 5 store raketter her, og de har så en nemvægt på 35 gram. De er også meget fede. Så har vi så herover nogle mini Kraken, og de er meget sjove. Der er der så 50 stykker i hver, og de er her. Det er sådan nogle her, hvis de ikke lige vidste, hvordan de ser ud. Dem har jeg så 4 af. Og de har jo så en nemvægt på 45 gram i alt, så der er næsten 1 gram krudt i hver. Og det er meget fint, de er meget sjove. Så er der så nogle heksehyld her. Og de er også rigtig fede. Der er hele 1 gram krudt i hver, som I kan se lige der. 1 gram i hver. Og de er mega fede, de flyver rundt. Jeg har lige prøvet at finde en af. Så har vi så nogle Thundershots. Ja. Og de har så i alt en nemvægt på 34 gram, som ikke er super meget. Og de har så en nemvægt på, på 6,8 gram kun i hver. Men de er meget fine i forhold til, hvad de har kostet. Så har vi så et dybet 2 dybet batterier. Et der og et her. Og de har så 49 skud. Og den har så også en nemvægt på 147 gram. Yes. Så har vi så et
jordskælv-batteri. Lige her. Den har så 24 skud. Og jeg så den på T-Hansens hjemmeside, og den så helt vildt flot ud. Det springer som sådan nogle førtepanner. Den har så en nemvægt på 153,6 gram. Og det er meget fint af sådan en lille batteri her. Så er vi nået til det helt store batteri her. Flytter vi det herover. Det er så et Firecraft Hypnotic batteri, som er kæmpestort. I kan se her i forhold til min hånd. Og det er også helt vildt flot. Det har så den nemvægt på hele 958,5 gram. Og det er et super flot batteri. Så bum bum. Yes, det var så mit fyrværkeri 2016-2017. Jeg håber I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide den, så smid et like. Husk at abonnere. Vi ses igen til næste år. Og jeg skal nok huske at lave en masse test af det hele. Vi ses.